Velkommen til Klamt eller Nice! Nu skal vi have noget i munden, vi ikke kender. Glæder I jer til det? Ja, det gør jeg. Ja, det gør jeg. Gør du? Nej. Er der noget, du er bange for at spise? Jeg er lidt bange for, at jeg får oliven eller noget. Jeg er mest bange for sådan at få en ordentlig rådden tomat. Ja, okay, det er selvfølgelig. Ja, hvad frygter du allermest, Viggo? Jeg ved Er det tomaten eller hvad? oliven og Tomaten. Og tomaten, ja. Og så popcorn. Popcorn? Det er du så glad for. Nej. Drenge, jeg har jo nogle ting med, I ikke må se, så tænker jeg, hvis I går over mod det andet studie. Ja, selvfølgelig. Så, drenge, så er I kommet ind i studiet. Så er I klar til den første ting? Ja, nu har vi fået nogle dykkerbriller på, og Så er det bare... det føles meget. Jeg kan ikke se. Ja, jeg kan ikke se noget. Det Er du klar, Viggo? Ja. Holger. Kartoffel. Kartoffel. Jeg er faktisk så glad for kartoffel. Det smagte helt ulækkert. Var det klart? Klamt. Ja, men I gættede rigtigt. Når I er ude, er I klar til den næste? Ja, jeg håber, det er noget godt den her gang. Så åbn munden. Holger. Hvad hedder? Er det hende der? Ja, hende der. Var det klar? Nej. Det var nice. Okay. Men det var også rigtigt. Ja. Nu er I klar til den næste? Ja. Okay, vi har lidt noget knaser. Det er de der chips, de der buggles. Ja. Det smager godt. Ja. Var det klamt eller nice? Nice. Helt klart nice. Helt klart. Ja, de fik så også rigtigt. Ja, 3 ud af 3. Så nu skal jeg noget på en ske. Okay. Er du klar, Det er Viggo? jo sådan noget sukker, salt, dip. Noget. Er du klar, Holger? Ja. Dip. Der er billedkraven. Dip. Hvad fanden er det her? Er det ikke dip? Dip. Er det sand? Ej, seriøst, hvis det er sand, så... Var det klamt eller nice? Klamt. Okay, lad mig lige gætte. Dip. Jeg ved det faktisk ikke, jeg tror. Holger. Jeg tror, det passer. Okay. Mig. Hvad er det? Rasp. Rasp. Det ved jeg ikke engang, hvad er. Nå. Men er I klar til den næste? Ja. Åbn munden, Viggo. Ost. Jeg hygger ost. Jeg vil gerne spille det ud. Osten, så gør det. Ost. Jeg vil græfvand. Nej, bare det ikke på bordet. Ej, ost. Det er helt klart ost. Er det parmesanost? Kan Holger? Ja, det er helt klart. Så er det en spand. Eller en skål. Hvorhen? Nej. Hvad er det her? Hvor er skålen? Og vi kan lige på det her. Og her, bare give mig det. Men nej. Der var osten og kartoflen. Hvad med kartoflen? Viggo, kartoflen. Jeg tror lige, jeg tabte den. Nej. Jeg tabte den. Okay, det er fint. Okay, er I klar til den? Var det klamt eller nice? Det var klamt. Okay, er I klar til den næste? Ja. Bacon! Bacon. Må jeg godt få mere? Må jeg få lidt mere? Nå, hvad? Var det klamt eller nice? Nej, det er nice. Det er nice. Er I klar til den næste? Viggo. Min smagsløg, den fucker helt op. Hvad er det? Lige før troede jeg, det var chokolade, så troede jeg, det var ost igen. Hvad tror du, der har? Det er chokolade i nær. Ja, chokolade i nær. Var det klamt eller nice? Det var nice. Nice. Det var karamel. Der er chokolade i karamel, er der ikke?
Nå, er I klar til den næste? Ja. God mund. Eller pasta. Pasta. Det er svært at tykke. Ja, hvor svar pasta. Ja. Var det klamt eller nice? Du var klamt. Hvor mange er vi tilbage egentlig? Det her det er den sidste. Okay. Det er noget med en ske, kan jeg mærke, er det ikke? Ja. Vil du lade Holger? Eller det kan jeg høre. Ikke så endnu. Det var stærkt. Det var stærkt. Er det ikke eller andet med? Er det mel eller? Mel. Jeg kan mel, ikke? Jeg smagte før. Er det ikke mel? Er det noget risengrød? Ja, noget med kanel. Nej, risengrød. Så hvad er jeres svar? Risengrød. Kanel. Okay. I kan sige, at en af jer har ret. Men var det klamt eller nice? Det var nice. Det var klamt. Okay. Ja, Holger, du havde ret. Ja! Det var kanel, så... Ja, det var det sidste. Må I så tage den af? Ja. Har lyst. Okay, det var faktisk ubehageligt, det der. Nå, hvad var den værste? Jeg tror, det var helt klart osten. Ja, helt klart osten. Hvad var den bedste? Chipsen. Ja, chipsen. Nej, bacon. Bacon er chipsen. Ja, bacon er chipsen. Rikke, det var sgu skide godt gået. Ja. Jamen, så går jeg ved siden af, så kan I gøre jeres ting klar. Ja. Jamen, velkommen til, Vilas. Du skal også smage på vores ting. Jeg tænker, du får lige en teske her. Så døde du bare. Ja. Fanden er det nu, det hedder? Jeg ved godt, hvad det er. Det er sådan noget, man putter på hotdogs. Ja, rigtigt. Det starter med R. Ristet løg. Ja, det var helt korrekt. Var det klamt eller nice? Det var fandme lækkert. Ja. Nå, men næste ting, den er lidt hæftig. Det dropper over det hele. Åbne munden. Mere. Det smager ikke godt. Og skal jeg lige komme? Med et, tror jeg. Ja, helt klart. Var det klamt eller nice? Nå, kram for ris. Nå, men ja, den var også lidt hæftig. Meget hæftig, vil jeg sige. Er du okay? Ja. Det var så ikke meningen, at jeg skulle så meget. Det var faktisk meningen, at jeg kun skulle have så meget her. Ej, nu tror jeg, at min smøgslår er fucked up. Ja, okay, det er selvfølgelig. Nå, men det næste ting, du skal smage, det er noget, noget man laver mange opskrifter med. Og ja, jeg tænker bare, du får det i munden nu. Det kan godt smage lidt hæftigt. Løg. Ja, det var rigtigt. Det smagte dårligt. Ja, det kan jeg godt. Det var løg. Har I gerne den næste af helt klart den her? Men det var det, jeg kunne lugte. Jeg kom ind. Nå. Løg, og det var rimelig klamt. Næste ting, det er noget, jeg godt tror, du kan lide. Det er i hvert fald noget, de fleste kan lide. Prøv det der. Den er jeg faktisk ret sikker på, at du godt kan lide. Og bare åbne mund. Rigtig. Barbecue. Ja, det er barbecue sauce. Kan du lide den? Nej. Det troede jeg ellers godt, du kunne lide. Er det stærkt, eller? Nej, slet ikke stærkt. Det var sådan lidt akkurat marken soja. Ja. Den skål et eller andet sted. Jeg har faktisk en lille. Ja, det kan jeg godt forstå, du ikke rigtig kunne lide.
Jeg troede faktisk godt, du kunne lide det. Er du fået du nu? Ja, næsten. Øj, hvor klart. Det smagte Ja, helt. den ser lidt klam ud, den Det skål. var barbecue. Jeg tænker, at vi tager den her. Den er dejlig. Det er en ting, du skal glæde dig til, Vilas. Ja, den smager så. Har det jammejern? Fedt like to survival. Er det barbecue? Hvad tror du, det er? Har du smagt det før? Agtig slik. Ja, det er det faktisk slik. Jeg kan afsløre som... Og de der agtige blå kugler. Nej. Er det sådan agtig, eller hvad det den colasmagen? Nej. Det er faktisk en slik med ananassmag. Smager ananas. Det er en svensk karamel, der efter sigende i hvert fald de synes, at det smager ananas eller noget. Skal vi se det halvt point, fordi jeg gætter slik? Ja, det er det kan den sidste ting endnu. Den næste ting, den tror jeg rent faktisk godt, du kan lide. Fordi det er noget, i hvert fald en alvorlighedsklasse, tror jeg godt kan lide. Det er de der agtige noodles. Tør noodles. Ja. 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 Det er hjemme. Vil du også gerne have det? Yum-yums. Ja. Yum-yums. Må jeg godt få en til? Ja, selvfølgelig. Ja, jeg har nogle af de her. Bare tag lidt. Det smager vildt godt. Jeg vil også gerne have nogle. Det smager vildt godt, synes jeg. Det næste ting, den tror jeg faktisk er den sidste. Nej, det er det faktisk ikke. Nå nej. Du kan lige få noget her. Jeg tør ikke mere bagefter. Pølse. De der noget aktivt røde, nogle med de der aktive hvide prikker i. Ja. Ja. Her er det. Let's go! Var det klamt eller nice? Nice. Er du klar til den næste ting? Ja. Den tror jeg i hvert fald ikke, du har fået. Det er jeg i hvert fald ret sikker på. Jeg tror faktisk, du har fået alt men godt give ham lidt mere. Sådan. Det er fint. Det er fint. Det er rigeligt. Det kan nemt smage. Hov. Det var jo i munden. Løg. Nej. Og du er det bare. Jeg skal nok også lige feje bagefter. Hvordan er det? Det er peberfrugt. Det er peberfrugt. Nej, hvad? Det er gulerod. Vi har skåret ud i tern. Er det gulerod? Ja. Det er en smagsløg fucker helt op. Er du enig? Det smagte... Jo, det er jo også dumt, du æder alt, hvad du ser. Nå, men må jeg tage væk? Ja, selvfølgelig. Var det klamt eller nice? Altså guleroden, var det klamt eller nice? Var det sådan midt imellem? Du spytter ikke ud på bordet. Nå, Vilas, hvad synes du var den bedste ting? Pølsen? Nå, men var det, du havde regnet med, eller var det helt anderledes? Helt anderledes. Jeg vil sige, til hele til sammen, så var det nok klamt. Så du synes, det meste, det var klamt? Ja. Vi prøver faktisk at komme lidt udenom de fleste klamme ting. Så Hvad ville I have taget med? hvis det var ekstremt, så havde vi nok taget en chili sauce med eller noget. Skal vi Er I sige friske på, at vi tager en lille runde med nogle vildere ting? Mange vildere. Eller bare vildere. stærke ting, klamme ting? Ja. Det kunne godt være. Ja. Det synes jeg. Det synes jeg var ret sjovt. Ja. Man prøvede sådan noget nyt. Man smagte på noget, man troede, man ikke kunne lide. Ja, hvad følte du, da du kom ind? Var dit smagsløg helt anderledes? Er det anderledes, at du spiser det med lukkede øjne, end med åbne øjne? Meget. Jeg synes, barbecue var lidt dårligere. Da jeg havde smagt de der to... Nej, da jeg havde smagt den her og barbecue, så var det noget helt andet. Så det var de to værste ting. Ja. Ej, de 3 værste ting var nok med løg. Jeg har nærmest alting. Det var det, jeg et alt det der.
klassisk klank eller nice. Husk, like og subscribe, hvis I vil have en til video af det her, som der bliver lidt stærkere. Skal vi sige, måske 50 likes? Hvis vi kommer rundt det, så kunne det være fedt. Så laver vi en til. Hvor det er lidt mere ekstremt. Ja. Søs. Hej. Bye bye. Bye bye.